Så jæber. Lad os gå ned og flækkent. Ja. Og miste alle vores ting. Du har ting med blokke med, ikke? Nej. Har du? Nej. Jeg har ikke min pickaxe med. Jeg har en stenpick. Hvordan kommer vi tilbage? Enten dør, eller så... Wow, der er bare helt sort hos mig. Det er fordi, du ikke har dit ting på Bright. Nej, men fordi der er sort skærm. Nå. Har du en... Au! Au! Ah! Jeg kan ikke se en skid. Jeg rider på ham. Er jeg død? Nej. Nå, jeg ses lidt. Så vi er her igen. Yay! Med noget lidt mere gear. Nu har vi givet rent faktisk op. Og lad os ikke håbe, min skærm fuger, som den gjorde sidst. Der var din havel. Nej. Okay, lad os se, hvor vi skal hen. Okay, du miner bare op. Ja, jeg miner den her vej. Lad os ikke håbe, dragen kommer og nakker os lidt med. Yes, det gør den nok. Og så mister jeg min alt for gode bue. Ja. Og den har ikke flame på sig endnu, så det skal jeg have. Ej, jeg skal lige spise noget. Sådan der. Jeg skal have elytra, jeg skal have elytra. Da, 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 da. Oh shit. Jeg bygger lige et Enderman Tower. Daniel! Hvor er dragen? Hvor er dragen? Det ved jeg, jeg kan ikke se hele Hjælp, verden. hjælp, hjælp! Kalle, kom under herover. Herover. Tak! Her. Au. Da, det gør vi ikke. Der er dragen. Jeg hører dragen. Ja, det gør jeg så også. Her, prøv at... Fuck. Daniel, slap af. Ikke slå på noget som helst. Vand. Ikke slå på noget. Det er heller ikke mig, det er Endermændene. Brug vand. Tak. Her, byg det lige lidt ud. Der er en, der var... Ja, jeg ser dragen. Jeg kan ikke se dragen. Den er virkelig, virkelig sur. Okay. Her, jeg fjerner vandet nu. Okay? Ja. Okay. Au! Ja, der er Jeg ikke, pisser lige herover. du skal stå langt under tårnet. Okay, du er i den ene side, jeg er i den anden side. Jeg har dem. Ej, shit. Ej, gå nu væk. Kom her, så flikker jeg. Ej, de er sure. Nej, hvor er de sure. Ej, jeg glæder mig ikke til dragen, når dragen kommer. Daniel, der er mange, der er sure. Sådan der. Okay, de er ikke sure mere. Der er kun nogle få små, der er sure. Du har dem, du har dem. Ej, kom her. De Lad går mig. hurtigt. Så tager jeg ham. Tag dem. Ja, jeg fik den. Fik den igen. Okay, ikke kig på nogen. Bare kig ned i jorden. Se som ud, du skammer dig. Ja, det var en, der var en, der tog vores blok. Ja, det er fint. Bare slag den. Han skal ikke tage vores Sådan blok. der er ingen, der er sur på os. Kig ned i jorden. Eller helt op. Hej, her Endermans. Ikke kigge på dem. Nej. Der. Yes. Fuck, jeg rører Ja, jeg er død. jeg Jeg er ikke død. Jeg har et halvt hjerte tilbage. Yes. Jeg har 3,5. Man, jeg rører op i luften. Igen? Nej. Det gør jeg også. Noget der er placeret i den haber. Nej. Nå, jeg nåede heller ikke vandet. Dag, jeg skyder den ned med drag. Skyd. Gå efter tårnet. Der jeg så dragen. Yes. Kom at mit drage. Jeg nakker den. Au. Det er der. Er portalen i en tænd? Ej, der er en enderspand, der er sur på mig. Slag dem. Der er også en, der er sur på dig. Ja. Men den dør jo lige om lidt, dag. Fuck. Den er død. Den, der var sur på mig. Sådan der. Au. Ja, jeg ser dragen. Okay, jeg går efter en af tårnene. Jamen, jeg er ved at blive snakket af en endermand. Så slag den igen. Skal man ikke bare skyde en pil på tårnene?
ikke, du kan ikke skyde på dem med gitter. Nej. Men jo, på krystallen, der er deroppe. Nå, det kan jeg jo sagtens gøre det. Det er jo nemt. Shit. Au. Ej, hvorfor de hele tiden sure på mig, de enderspans der? Yes, jeg fik en til. Altså, jeg har ikke En til. Jeg har slagtet 3 af dem nu. Fucking hell. Gå nu væk. Nu skal du passe på, nu bruger den Dragon Breath. Det må man ikke løbe ind i. Watcha! Nå, der man kan ikke slagte den her. Jo, hvis du går hen og slår på den. Jeg slår på den. Jeg slår virkelig på den. Ja, det kan jeg se. Sådan der, jeg kommer. Den er der bare stille. Altså, vi er nødt til at flække. Vi er nødt til at flække toweret. Jeg går op og flækker toweret. Jeg holder den her. Vi kunne ikke tage lidt flere handballer med. Nej. Okay. Skyd den op. Så tager jeg det andet. Nej, du bliver ved med at skyde på den. Det er for sent. Fuck. Nu rører den ikke hen mod mig, godt. Jeg ved ikke, hvor den er. Jeg kan ikke se den. Altså, jeg bygger mig lige et lille... Jeg er oppe på et tårn. Ja, den er i midten. Den er stadig i midten. Jeg har glemt en skål. Det har jeg også. Shit! Skyd. Nej! Jeg død. Så TP til mig. Au. Det der breath der, det gør sat med alt. Og det var ikke med 2 af mig, jo. Sådan der. Nej, pas på. Pas. Så på. Jeg har den. Nej! Er du død? Ja. Hurtigt tilbage. Frank, vi er tilbage. Lige om lidt. Vi er tilbage! Som man sagde. Jeg har lige været i Spectre. Nej, fuck. Og det er for, at den sagde noget med survival. Så. Det vil jeg klippet om. Vi er tilbage! Da jeg gider det også at tage lidt om. Ja, Enderman der er sur, Enderman der er sur. Vi er ved at være vant til det hele. Sådan der. Okay. Så gå rigtig ham. Nu går vi bare hen og rigtig ham. Ja, men jeg er lige om at fight nogle Endermans. Hvor er han? Nu rigtig jeg ham. Hvor er han er i luften. Der! Så ham! Lige over os. Kom her, noob. Det er en noob. Det er noobi. Nu forsvandt han. Han er lige der. Der. Det er lækker. Yes, jeg ramte ham. Gør det rigtigt. Ej, min computer er frossen. Ja, der er den. Så ikke der. Du dør. Ej, jeg skal lige. Jeg kommer lige ind under toweret. Jeg skal lige have noget. Ja, jeg står bare lige og slår på dragen. Stille og roligt. Ja, jeg kommer. Jeg vil... Rip mig. Vi optager. Ja, der er enderspansen er sure. Hej far. Ej, vi skal tage en økse med. Ja, jeg skyder bare på den hårdt. Shit. Døde du? Nej, jeg er stadig liv. Okay. Ja, Endermans dag. Søg tilbage i ly. Jeg tager lige min water bucket og... får lige clearet lidt. Ja, nu kommer enderspand. Jeg har halv liv i dag, og mit vand er væk. Altså, jeg har en masse enderspand lige i røven af mig. Jeg også. Jeg kunne godt blive død af mig. Her, jeg løber bare lige hen under. Vand. Har du en spand vand? Ja. Kom lige hen til det første safe place, vi havde. Altså, jeg er hen ved et andet safe place. Der er ikke så meget det safe place tilbage i dag. Jo, men jeg har lige bygget det. Så gider jeg komme hen til det første safe place, hvor der var lidt sport. Jeg skal lige flække de enderspans, der rundt om mig. Okay. Der er fandme mange. Nej. Hvad? Her Inderdrage, kom. Er du død? Nej. Okay, så vær venlig at komme hen til mig. Jamen, der er 12.000 enderspans. Jeg kommer. Slap af. Jeg kan se dig. Jeg forstår, hvad du mener. Hej Daniel! Jesper! Nå, hvor er Enderdragen?
Her må jeg få en spand med vand. Ja, her. Tak. Nu kommer han. Han er den. Go. Ah, Ender spand. Helt øje. ind under cover. Cover. Okay, jeg har et halvt hjerte. Halvt hjerte. Så skal der en. Åh. Jeg er lige vores cover ud. Ja, det er der ikke tid til. Jo, så, der, her. Gå væk, Enderman. Han kommer. Væk. Åh, ja, det. Ja, man skal bare stå under tingen. Hjælp! Jeg løber efter det første safe place. Hvor var safe placet? Åh, det var der, så jeg herovre. Dine items ligger derovre. Jeg har hentet dragen lige i røven af mig. Hvor er mine ting? De der. Det her, det er den fedeste fight i Minecraft. Og vi gør den i episode 1. Så hos mig. Sådan der. Og hej her Enderspand. Eller her Enderdrave. Det er fordi, når den har været inde i midten. Og skide ud over det hele, ikke om? Så går den direkte efter den nærmeste player. Ja, jeg bygger lige lidt på det her sted igen, så det er safe. Jeg har spand med vand. Du beholder den bare. Sådan, nu går vi efter det igen. Ja, go. Ind og smadre den lidt mere. Nu skal vi ind og nakke den. Fuldstændig. Vi rigtig den. Hvor er den? Jeg laver lige et safe place. Der. Hvor? Den er lige over safe place. Ja, der. Jeg ser den. Så pluk den. Jeg æder lige. Nu er den væk igen. Ej, det mener du kraftigt. Ja! Nej! Ups! Enderpearlet. Den kommer efter mig! Hvis du skyder med bue, så går den væk. Ja, det ved jeg godt. Jeg ramte den! Power 5 bue. Here we go! Okay, Ja, den er på midten, Gå rigtig. Nej, jeg står lige i midten af Dragon Breath. Okay, Kasper, nu er du væk. Løb! Ja, dragen kommer! Jeg kan ikke se den. Der var den. Jeg er i cover. Den kommer bagfra. Ja, jeg er okay. Jeg er okay. Au. Det er dig, der er rygt. Ikke der spændes over det hele. Hej da. Ej, Jeg er kun level 3. jeg kunne løbe 4. Der, den er inde i midt. Skyd det lort. Ja, vi bliver nødt til at løbe ind og så slå på den. Ej, jeg kan ikke sådan her. Au. Stop dig selv. Jeg røg bare lige 3000 km væk. Yes, jeg er lige. Jeg kunne Jeg havde kun lige 3000 endermænd efter mig. Hej da. Ej, Kasper! Hej! Så nu. Der mistede jeg lige mit vand. Er du jo stadig i live? Ja! Men det er ikke bare længere, jeg er en enderspand lige i røven. Jeg er i live, yes. Jeg er i live. Jeg ved stå, men der... Kalle, dine ting er lige her. Der, tak. Jeg laver safe place igen. Nej, ikke 3. Jeg holder mig i live, jeg holder os i live. Enderman. Ja, Ej. safe place er bygget. Det var dragen. Safe place er bygget. Det er en spændende video i dag. Jeg har kun recordet sådan 7 minutter. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid jeg har recordet. Kom herned, din enderspand. Der er bare 3000 endermænd efter. Ej, nu er der en efter mig. Mor! Da jeg går i dækning. Slå det lort ihjel. Så går jeg og nakker dragen. Ja, gå det. Men jeg har ikke noget vand. Vi skulle seriøst lave en stenøkse. Hvorfor? Den skader mega meget. Skader ikke mere end Dias hver dag. Der, jeg har næsten slagtet den. Jeg får snart i lige tråd. Den er der! Kom med din noob! Den er ikke en noob, den er pro! Noob! Pas på. Jeg havde lige noget... Jeg har den, når den kommer. Der!
Kom her ned, din noob. Din noob. Ja, jeg har den. Ja! Og pas på. Et liv, der er et liv. Jeg vil have XP'en, Nej, jeg vil også have noget. Vi deler den. Vent med at gå derind, Okay. Nu. Jeg er level 41. 55. Sådan der. Jeg er 44. 58. Det er ret. Vi skal... Okay, Kalle. Vi... skal nok skaffe drageægget. Her. Hvordan det så er. Det er der. Tak. Her, okay. Ja, jeg ved godt, hvad man gør. Ja. Men du skal bruge pisten. Nej, man skal ikke. Nå, sådan. Kan man nok. Nej, nu falder det bare en tand ned der. Nej, pas så. Lad være med... Har du en fakkel? Nej. Har du? Nej, rip. Nej. Okay. Nå, her, jeg henter så en. Nej, der er en der. Nå. Op, jeg har en. Ja. Må jeg få det? Jeg har... Nå, her. Please give me. Nej, jeg skal nok gøre det. Nå. Her, bare giv mig den. Der er ellers så... Tak. Vi nakkede Enderdragen. Yes! Det var ærgerligt, vi ikke havde nogen... Jeg har nu Enderægget. Det skal vi altså have i spawn. Yes. Nej, jeg duplikerer det. Der er en enkelt måde, man kan gøre det på. Men det er kun med drageægget, man kan. Hey! Hvor er litrene? Jamen, man får dem ikke. No. Er det sandt? Ja. Hvor går vi så til Endcity hen? Vi skal finde den lille bitte portal, der er et eller andet sted. Ja. Pas på, der er en enderspil. Ej, der er også en enderspil lige rundt om mig. Okay, jeg synes Skal vi ikke bare stoppe videoen nu? folkens, vi har nakket Enderdragen. Woo! Et par gange, men det var fantastisk. I kan gøre det til vi ses igen. Bye bye. Bye bye. Husk at tjekke beskrivelsen. Så, ja. Hej hej. Gå efter portalen i midten for guds skyld.